Nå, det kan godt. Der var der, du lavede alt muligt. Hun havde rigtig gad at gå derhen. Ja. Det var det. Ej, hun skrællede i armen af mig, så kunne hun se, at det var helt mærkeligt her. Nå, hun. Ja. Det er sjovt, at de to tykker, der bliver så forskellige. Det er sjovt. Den ene, den er så smæk. Ej. De har det her, det er bare sådan en lille søskende. Mm. Det er vejen og... Ja. Ja. De var så forskellige, som de er.